Jeg hedder Natasha og kommer fra Odsherred Forsyning. Jeg vil fortælle dig om økonomi i forbindelse med sommerhusklorkering. Hvad koster sommerhusklorkering på egen grund? Det du skal betale for arbejdet på egen grund er meget individuelt og afhænger af forholdene på din grund. Odsherred Forsyning må ikke anbefale nogen håndværker frem for andre, men erfaringsmæssigt kan der være penge at spare, hvis du eller I er flere, der går sammen om at indhente tilbud fra de autoriserede kloakmestre. Når du er koblet på den nye kloakledning, skal du ikke længere betale til forsyningens tømningsordning, og du får heller ikke besøg af slamsugeren længere. Du skal få din autoriserede kloakmester til at bestille en sluttømning. Den er betalt. Nu bliver du kunde i Spildevand AS, hvor du betaler et fast årligt bidrag for medlemskab af kloakken og et variabelt bidrag per kubikmeter vand, som du bruger. Du skal også betale et lovbestemt tilslutningsbidrag på ca. 40.000 kr. Du kan se de til hver tid gældende takster på www.odsherredforsyning.dk/takster. Tilslutningsbidraget skal først betales, når du modtager et brev i din hjemmepostkasse med fakturen på tilslutningsbidraget. Betalingsfristen er løbende måned plus 30 dage. I samme brev står der også, hvornår at du må tilslutte dit spildevand til den nye kloak. Du har 6 måneder til at få lavet den fysiske tilslutning, talt fra datoen på brevet. Forsyningen tilbyder betalingsaftaler på op til 3 år for selve tilslutningsbidraget. Der er 36 månedlige afdrag. Renten den tilskrives en gang om året og udgør 8% plus Nationalbankens udlånsrente, som pt. Er 0,05%, det vil sige en variabel rente på 8,05%. Vi anbefaler, at du finder en anden løsning, hvis du har muligheden, da forsyningens betalingsaftale er en dyr løsning for dig. Det er muligt for pensionister at søge om indefrysning af tilslutningsbidraget, jævnfør de samme regler, der gælder for ejendomsskat. Indefrysning gælder kun for førtids-, invalide- og folkepensionister. Har du allerede benyttet indefrysning på din ejendomsskat, så kan det ikke benyttes igen til tilslutningsbidrag. Du kan også først ansøge om indefrysning hos Odsherred Kommune, når du modtager brevet med fakturen på tilslutningsbidrag. Har du spørgsmål til indefrysning af tilslutningsbidraget, så skal du kontakte Odsherred Kommune. Hvad nu hvis du allerede har investeret i en ny septitank? Du kan søge om dispensation for tilslutningen til den nye kloak, indtil dit nedsivningsanlæg er 10 år gammelt. Det er Odsherred Kommunes plan-, byg- og erhvervsafdeling, der behandler ansøgningen og eventuelt giver dig dispensation, da det er en miljøsag. Du skal stadig betale tilslutningsbidraget, når brevet med fakturen fremsendes. Ejendommen den forbliver i tømningsordningen, indtil dispensationen den udløber.